dacht die naam? Zuur. Professional Mercy, holy shit! Jeg kan jo ikke engang noget. Jamen jeg gør ikke noget! Det var bare assist. Prøv at se mig, jeg fik men jeg fucking 39 kills. Men så, jeg tager fucking gerne. Ja! Jeg har ikke fået den Mercy play the game siden hendes 5 mand rester nede. Og det har jeg jo, jeg fik et her den anden dag, det tæller ikke fint. Der gjorde jeg heller ikke noget. Så det er sådan... Det kan du bare sige med alle sammen.